Med kontaktløs betaling går transaktionerne nemlig ekstra hurtigt. Lidt tager Danmarks hurtigste kontaktløse betalingsterminaler og tilbyder lige nu op til 30% på hele vores terminaler. Det gælder til og med den 16. november på både køb og leje. SMS-dankort til 1277. Der er en inderpakning. Hvad er nu det? Det er en god majs, var. En rigtig god majs. Han skal drømme om majs. Lidt for længe, ikke? I told you. På Single.dk møder du tusindvis af singler, der også leder efter kærlighed. Opret din profil på Single.dk i dag, eller hent appen til din smartphone. Så vi dig med at finde den helt rigtige kæreste. Single.dk er ret til kærlighed. Det er bedre end en sut. Altså, det er dig, der har ringet op? Ja, kan vi hjælpe dig med noget? Nej, ikke sådan lige umiddelbart, nej. Jeg bliver lige hængende for en sikkerheds skyld. Vil du have noget musik, mens du venter? Hvorfor vente på at noget går galt, når du kan få hjælp i dag? I Grifa arbejder vi for at skabe god arbejdslyst for dig i hverdagen. Læs mere om, hvordan vi kan hjælpe dig med f.eks. karrieresamtaler, værktøjer til lønforhandlingen og hjælp til jobsøgningen på Grifa.dk. Jeg synes ikke, han skal i seng. Det er faktisk skørt for skæg til det. Det var det. Snälla somna på majsen. Ja, det er sjældent, at jeg kommer hygge sig sådan, når han skal sove. Vil du have hjælp til at sælge din bil, så prøv Express Bilsalg. Vi klarer det hele for dig på kun 3 dage. Find Express Bilsalg på bilbasen.dk. Er du mellem 40 og 55 år? Bruger du briller eller kontaktlinser? Så bliver det sådan en søvn, som kan smiles. Det er stærkelig. Han er god. Fantastisk. I fell asleep. Keep eating mice. Efter en bit. Ja. Er det her nogen, der vil beholde, eller er de der mig? Hvad? De går ud.